Jeg vil nu prøve at finde alle vores nøgletal til vores boksplot, altså mindste værdi og største værdi, nedre kvartil, median og øvre kvartil ved hjælp af indbyggede funktioner i Excel. Jeg starter lige med at skrive alle pointene op fra vores Melodi Grand Prix. Danmark 281, Azerbaijan 234, Ukraine 214, Norge 191, og jeg snyder lige lidt, og jeg fortsætter her i næste række. Man kunne godt bare skrive dem op under hinanden, men Excel arbejder med begge dele. Sverige 62, Georgien 50, og jeg snyder lige igen. Jeg skriver også lige op, hvor jeg vil have mine nøgletal. Altså, vi har en mindste værdi. Godt. Jeg vil altså have skrevet min mindste værdi i F4, min nedre kvartil i F5, min median i F6, min øvre kvartil i F7 og den største værdi i F8. Og det er fordi, at jeg har den rækkefølge i et boksplot, så derfor skriver jeg med den rækkefølge. Her i F4 skriver jeg en formel, jeg er lige med, og jeg starter med at skrive kvartil, og så kan man se, at vi har kommandoen her, kvartil. Og man kan så angive, hvilken vektor man har fat i, og jeg går ind og skriver med tallene her. Upti. Skriver et semikolon. Og så kommer man ud og siger, at en kode bagefter, der hedder 0, det giver minimumsværdi, 4 det er maksimumsværdi, første kvartil, middelværdi, tredje kvartil. Det skal altså være 0, for det er den mindste værdi. Og 5, det passer fint. Jeg går videre med næste. Man kan også gå den anden vej ind via formler, statistik, bladrer os frem til kvartil, og vi bruger den her, der hedder medtag. Nu kommer der en hjælpeboks op. Jeg er lige nødt til at flytte den lidt. Vi markerer her vores område. Og her igen, vores første kvartil, det er altså en etter. Læg mærke til, at den går ind og finder et tal her imellem. Om den står medtag eller udlad, det har noget at gøre med, hvordan den ligger sig i forhold til en absolut midterværdi. Altså til, om man ender værdierne med eller ej. Medianen. Vi går ned her til vores kvartil medtag. Vi markerer og trykker 2. Og læg mærke til, at vores kvartil her, eller vores median, det er altså midtpunktet imellem de to her. Gå ind igen. Vi markerer endnu en gang. Og nu er det 3 for øvre kvartil. Mærk til, at den ligger placeret herovre. Den nærmer sig mest den her ved medtag. Endelig så er vores største værdi. Nu er de sorteret i forvejen her, så det er jo forholdsvis nemt at se, hvad der er største og mindste værdi. Man behøver ikke at have sorteret sine data, for at Excel kan finde ud af det. Og 4 for største værdi. Bupti. Og nu er vi klar til at lave vores boksplot.